Ohøj, det her er min første video på min nye kanal. Ja. Undskyld, jeg ved bare ikke hvad. Jeg har altså ikke skrevet ned, hvad jeg skal sige, bare lige. Okay? Ja. Men det vil være meget rart, hvis I kunne subscribe eller og give et like. Og jeg tror ikke, det her bliver en gaming-kanal. Jeg tror bare, det bliver en vlogging-kanal. Så gør man måske nogle challenges. Ja. Ja. Det er helt nyt for mig, ja, jeg er helt ny på YouTube. Jeg har ikke haft en kanal før. Det er min første kanal. Ja. Hvad skal jeg mere sige? Jeg tror, det var det, jeg kunne sige for den her video. Altså min allerførste video. Oh my god. Men hvis I kunne være, eller hvis I kan være mega sød, så smid rigtig gerne et like og måske lige tryk subscribe dernede. Ellers så kan I må meget gerne skrive en kommentar, hvis det er noget med det. Okay? Ja, haha.